Så blev det juni måned, og det blev premium level. Vi skal, hvad skal jeg sige? Vi skal i gang med nogle af de allerstørste pionerer inden for Pinot Noir. Og hvis man nogensinde har været i Champagne, så ved man også godt, at sådan nogle legendariske landsbyer som Ambonnet og Boussy er hotspots for Pinot Noir. Nu er der jo sket en del klimaforandringer, og det er således, at temperaturen er steget ret gevaldigt i Champagne. Og det vi i virkeligheden ser, det er, at på nordsiden af Montagne de Reims begynder producenterne faktisk at benefitte af, at varmen ikke er for vild i den nordlige, på den nordlige del af skråningerne. Det vil sige, at vi har altså nogle producenter, som begynder at producere outstanding Pinot Noir. Mine damer og herrer, det skal I smage som premium level medlemmer i juni måned. P.Y. Simonet, en producent, David hedder han, som laver 100% Pinot Noir. Det, der er interessant for ham her, det er, at der er jo fuld smæk på økologien. Det her, det handler om heste. Det handler om at respektere den jord, man har fundet. Men også hele hans selektion af champagner er kun baseret på terroir-specifikke champagner. Så det er altså enkeltmarks for det meste terroir-specifikke champagner fra Vassigny, og så også fra Mailly, som ligger ret tæt på, som bliver de nærmeste nye hotspots for Pinot Noir. Vi har at gøre her med en flaske, som har den her, I skal smage i juni måned. Det er Le Patois, hans enkeltmarks champagne her. 1,5 gram sukker, degorgeret 11. måned 2022. Det er en vintage 14, og har altså fået et stykke tid at modne sig på. Men det bliver interessant at se, hvordan Pinot Noir fra den nordlige del af Montagne de Reims i virkeligheden agerer på den her bane. Og det er jo, som vi har gjort før, et spørgsmål om, at vi serverer i mit højre glas, det er jeres venstre, serverer vi den flaske, som har stået åben et døgns tid. Og vi serverer i mit venstre glas, og det er så jeres højre glas, der serverer vi den flaske, som er fuldstændig nyligt åbnet. Det bliver den nu. Det, der er spændende her, specielt ved Pinot Noir, det er, at jeg synes faktisk, at Pinot Noir er nogle af de champagner, altså en Blanc de Noir, som er bedst til at udvikle sig. Hold lige en note af, ej, lidt sjovt, lidt fersken, morsomt på Pinot Noir. Nå, lad os prøve at se. Men det er bedst, det er den champagne, som er bedst til at udvikle sig i forhold til de glas, man vælger. Og i den her sammenhæng her, så vil jeg anbefale jer at give den maksimalt på glasset. Og jeg har taget nogle rigtig store glas med masser af overflade, men jeg vil ikke tøve sekund med at gå over i et Bourgogne-glas i det her. Små slurke, små opskænkninger, og så lad den her flaske ånde så meget som overhovedet muligt. Men lad os lige prøve en gang at starte med Simonets nyåbnede. Det er fuldstændig som at gå igennem moden æblelund. Røde, modne æbler. Ej, hvor er det vildt. Lille smule lille smule vanilje. Jeg synes, jeg får også noget ingefær. Honning lidt. Lille smule nødder også. Og så lige en frisk note af citrus. Faktisk smuk. Ikke sådan super guldgylden, men altså en små, flot gylden farve. Små, meget, meget, meget fine bobler. Ej, det er simpelthen det vildeste røde æble, jeg længe har mødt. Lad os prøve. Nøj. Syren er til stede. Det her, der er en lille, jeg synes, der er en lille smule rugbrød af det her. Klassisk Pinot Noir. Det her lidt tunge, maltede note. Stadigvæk frisk. Der er stadigvæk syre tilbage. Ej, hvor jeg synes, de her både citrus, røde æbler står sindssygt meget frem på paletten også. Men på en eller anden måde, så bliver den en lille smule lukket. Det føles en lille smule som om, at der mangler lidt at blive released. Jeg tænker, at det her, det er en enorm kraftfuld champagne. Altså, nu er vi ikke i aperitif-delen. Det her, det er en champagne, jeg vil starte med, når vi har kørt over den første del af forretterne. Og så vil jeg lade den strække sig så lang tid som overhovedet muligt.
Og i virkeligheden så er der en, det er sjovt, men den der lidt note af, ja, altså jeg er ked af at sige det, men jeg bliver nødt til det, det er en kødnote. Forestil jer sådan lidt tatar til det her glas champagne i den friske, nyåbnede stil. Det vil stå fuldstændig fantastisk. Men lad os lige prøve at se, hvordan den udvikler sig. Nu har vi et glas her, som har været åben i 24 timer. Det bliver nærmest om muligt endnu mere modent. Kan det lade sig gøre? Det her, det er... Jeg sagde røde æbler her. Jeg har aldrig, kære medlemmer, aldrig smagt en champagne, der var så domineret af røde æbler som det her. Det er første gang nogensinde. Det er helt vildt. Det... Hold om. Lad os lige prøve at se. Valnødder. Modne valnødder. Kvæde. Røde bær. Skovbær. Røde... Hold da op. Røde æbler. Ej. Prøv at høre. Det her, det er... Den her flaske skal man næsten åbne. Og lade den stå, før man drikker den. Jeg ved godt, at man... Det kan være svært, men... Den her har udviklet sig... Der er simpelthen kommet flere lag i den her champagne, når den har stået åben i 24 timer. Spørgsmålet er, om den kan klare en dag til. Det er helt vildt. Det er en monster. Meget mere elegant Pinot Noir, end hvad vi har set fra Amponet, som til tider godt kan blive en lille smule for tung på de sådan røde noter, skovbær og lignende. Det her, det er hamrende elegant, men det er endnu mere åbnet. Når den, altså, den åbner sig mere efter 24 timer. Jeg kan kun understrege, at den her flaske, hvis man åbner den samme aften, som man skal bruge den, så små slurke, lad flasken udvikle sig hele aftenen igennem. Og i bedste af alle sammenhæng, åbn den lidt før. Måske kunne man gå og pimpe lidt i køkkenet, hvis man har lyst til det. Lad den udvikle sig. Og så enorme glas. I virkeligheden, I skal altså helt op i Bourgogne-glas i det her. Det er kolo enormt. Og de røde bær, og specielt den røde æble, er fuldstændig exceptionelt. Det er altså et imponerende enkeltmarks 100% Blanc de Noir, I skal prøve at smage her. Til glæde jer, juni måned. Exceptionelt. Simonet, Pehys Simonet. Puha, modne bær. Glæd jer i Premium Klubben.